også rimeligt. Hvad siger blæsten? Hvad? Kan du styre den på blæsten? Ja, jeg har sagtens. Super. Ej, der fik jeg sgu lige et chok der, kan jeg også sige det. Vi har trimmet lidt. Ja. Nye batterier og sådan noget der. Ja, og væk selvfølgelig, ja. Is it a bird? Is it a plane? Så har vi high power. No, this is... Det er jo evil. Hold kæft. Jeg kan sgu næsten godt droppe og filme den. Kameraet kan se skid. Hat. Kommer nu. Okay. Okay, prøv lige ej, der er så langt, men det er så fedt. Ildblender gigant, der står der. Det skal vi lige passe på. Så hurtigt en spark har jeg aldrig nogensinde set. Nej. Jeg har ikke set så mange, men alligevel er du sindssygt mand, der er smadret på. Så tager vi lige igen. Jeg forestiller mig ikke, at der er andre, der har fået mig op i den fart der. Flyv op til mål. Der var det. Svært at filme. In that fart. Det er med sindssygt, det der. Jeg tror, det er godt på, at den runder lidt ind. Det kan jeg godt lige sige. Prøv at forestille dig at filme en bil, der kører alligevel er så langt væk. Jeg tror ikke, at få noget med på kameraet. Sindssygt, mand. Det er sgu da godt, du reagerer hurtigt. Det flyver da på hovedet, gør det ikke? Jo, det gjorde du. Jeg tror, det eneste, der sådan rigtig kommer med på kameraet, det er mit plader. Sygt, mand. Det er sgu da godt, du reagerer hurtigt. Det flyver da på hovedet, gør det ikke? Jo, det gjorde du. Jeg tror, det eneste, der sådan rigtig kommer med på kameraet, det er mit plader. Så. Maskine. Det var så det. Har du prøvet? Ja. Det var voldsomt, det der. Hep. There it is. Ej, den svæver godt imod. Ej, det må man nok sige.